Hej, Paul her, og til dagens video har jeg fået lidt hjælp. Hej, jeg hedder Frodo, og i dag vil jeg vise dig, hvordan du kan forbedre dit spil med staven. Det første, vi vil vise dig i dag, når det gælder arbejdet med staven, det er der med grundlæggende kropsholdning. Altså, så hvad gør jeg? Og lad os så starte med grundstillingen, og før staven ud efter fornemmelsen, og jeg holder den her ved enden af grebet. Så tager jeg handsken på. En vigtig del for unge spillere eller amatører. Jeg holder som ikke handsken sådan her, som man måske ville tro, men ovenfra. Det giver mig bedre kontrol og mere kraft og rækkevidde i mine skud. En anden vigtig ting, jeg vil vise dig, det er, når du griber pucken i handsken og vil spille den hurtigt videre. For mange målmænd laver den fejl, at de griber den og smider den på isen. Den rigtige bevægelse er at gribe pucken, gå ned på knæ, slå den mod isen, så bliver den liggende, tag fat i staven og spil videre. En anden vigtig del af arbejdet med staven, det sker ofte under kampe, når pucken bliver sendt ned langs banden. Så lad os se på jer, hvordan du stopper pucken bag målet. Et vigtigt punkt. Pucken bliver skudt afsted. Du går bag målet. Hvad gør du som det første? Du vender dig selvfølgelig om, men samtidig drejer du hovedet. Vi kaster et hurtigt blik på, hvad der sker, så vi ved, hvor vi skal aflevere. Så fokuserer vi på pucken, stopper den og løfter blikket. Men fordi jeg allerede har orienteret mig lidt på forhånd, det ved jeg, hvor alle befinder sig, så vender jeg mig om igen og ved allerede, om jeg skal spille den til venstre eller højre, eller jeg ved, at jeg har tid til at dreje roligt rundt og se, hvordan situationen udvikler sig. En anden vigtig ting er, hvor vi stopper pucken. Ideelt set stopper vi den bag målet, så vi undgår situationer, hvor pucken, hvis vi ikke får den helt under kontrol, rammer stavbladet og springer ud foran målet, uden at det bliver et problem. Men hvis vi stopper pucken og mister kontrollen, ryger den ud foran målet, og så er der frit mål. Så det her det er nogle af de vigtigste ting. Kig dig omkring og vurder situationen, når du går ud for at stoppe pucken og stoppe den bag målet. Et andet tip til, hvordan du stopper den. Ideelt set kommer vi ind sådan her for at stoppe pucken i denne vinkel. Vi stopper den ikke sådan her, fordi så kan pucken snurre og slippe væk fra os. Når vi stopper den sådan her, så bliver den pænt på stavbladet. Og vi kan spille den med det samme. En anden vigtig ting, når du stopper pucken, er at have stavbladet vippet nogenlunde sådan her, så det danner et V. Et lukket V, så pucken bliver i det. Hvis jeg holder bladet sådan her, kan pucken smutte væk. Derfor er det vigtigt at have denne V-vinkel indstillet rigtigt, så pucken bliver, hvor den skal. Dominik, jeg vil selvfølgelig også gerne spørge om kommunikationen bag målet, så for ofte sker det bekendt, at det er en spiller, der støder sammen med målmanden. Så hvordan kan man undgå det? Ja, det er et rigtig godt spørgsmål. Det er en af de vigtigste dele af et velfungerende hold. Og holdet har som regel nogle faste kommandoer, typisk på engelsk op, over, særligt det stop. Og de er selvfølgelig ligesom noget anderledes i Tjekkiet. Og så hvis det ikke fungerer, så er det et problem, fordi uanset hvor mange gange jeg prøver at orientere mig i spillet, går hockey så hurtigt, at jeg ofte ikke kan nå det alene, så min holdkammerat må hjælpe mig ved at råbe instruktioner
Og ofte handler arbejdet med staven eller afleveringen bag målet ikke så meget om målmanden, men om bakkerne, der løber efter pucken i hjørnet. Vi har nu været igennem nogle ting, du skal være opmærksom på og øve i dine daglige træninger. Nu er det din tur. Tak til Dominik for at forklare. Kunne klare os lidt af det. Hvis du vil se flere videoer som denne med Dominik eller andre målmænd, så klik her. Vi ses. Hej hej.